Kender du det, at planterne visner mellem hænderne på dig? Hvad er der gået galt? Har du vandet dem for lidt? Vandet dem for meget? Står de det forkerte sted? Eller er jorden dårlig? Vi har et rigtig godt tip til dig, der ønsker frodige planter. Blander du terramol i urtepotter og krukker, er du godt på vej. Terramol er et 100% naturligt dansk produkt baseret på moler. Du starter med at lægge ca. 3-5 cm terramol i bunden af urtepotten eller krukken. Herefter laves en blanding af 1/3 terramol og 2/3 jord. Blandingen hældes i urtepotten, planten sættes i, og der fyldes op med blandingen af terramol og jord. Terramol forbedrer jordstrukturen markant. Terramol kan suge vand til sig og afgiver det igen løbende, når jorden har brug for vand. Dermed reduceres vandingsbehovet. Terramol skaber også luft og plads, så rodnettet over tid udvikler sig stærkere og mere forgrenet. Alt sammen bidrager det til en bedre trivsel for dine planter. Terramol, dit nye vækstmedie.